Hej YouTube! Brian her på kontoret dag. Lad os lige få de gængse ting at sige ud af billedet, sådan, ud med mikrofonen. PC'en der står og arbejder, så får jeg den først lige lov til at stå der. Den hårde, den kan vi lige lukke sådan der. Godt! Alt det her ledningværk og harddisks og sådan noget, Yeah. Man arbejder som sagt på at lave noget YouTube. Og det jeg egentlig gerne vil sige lige nu. Supernova har et awardshow i år. Og jeg vil gerne nominere to styks til det her awardshow. Den ene det er Martin. Og den anden det er Rikke og hendes mand. Og jeg er egentlig ikke rigtig fundet ud af, hvad manden han hedder. Fordi jeg har ikke så meget kommunikation med manden. Men det er jo klart, Rikke står for al en frem og tilbage udvikling og så videre. Så det er dem, jeg gerne vil nominere til Supernova 2019. Og nomineringsrunden, de starter her, så krit skoen og gør klar folk i til. Men Supernova, links, donation. Vi har brug for donationer. Vi har virkelig brug for donationer. Hvorfor siger jeg det? Det er fordi, det kunne være fedt at få lidt penge at gøre godt med. Vi er et lille bitte noget, som gerne vil løftes bare en smule. Og den støtte, vi kan få, er hjertens velkommen. Der er mulighed for at donere penge ind på en konto. Der er hele vejen igennem. Donation. Vi har brug for jer. Vi har brug for jeres hjælp. Så sætter vi pris på dit overskud, hvis det går til os. Jeg tror, det er ordene for i dag. Og min nominerede var... Og hvis du har lyst til at nominere dit samme, så kan du gå ind på linkene og ting og sager, der står her nedenunder et eller andet sted hernede. Jeg skal nok få det proppet ind dernede. Så tusind tak, fordi du så med. Jeg er den, der er smuttet. See you. Take care. Cheers. Adios amigos. Bye bye. Moin. Jeg prøver sgu det her. Skam. Flip. Bare tilbage. Og den ene, det er Handy Manny. Det hedder han ikke. The Danish Boomer, altså. Ja, det synes jeg, det kunne. Det kunne være en mega fed ting i forhold til. En anden mulighed, det kunne også være, at jeg måske begyndte at... Nej, ikke at begynde på noget som helst. Nej, simpelthen ævel. Og det jeg ikke kan... Hvad begynder jeg at sidde og spise på bordet af? Der er mulighed for at donere... Jeg er den, der er smuttet. Kan du hygge dig? See you, take care, cheers, adios. See you, take... Tusind tak, fordi du så med, og velkommen til The Danish Bloombass. Skulle nok have startet ved med at sige. Det kan vi da lige gøre, hvis det skal være. Nej, det har fjernet den der til det. En gang imellem, Brian, så tænker du bare ikke over, hvordan du optager, og kaster du bare ud i. Ja, det er sgu også sjovt, så er det ikke det, man får mest. Jeg ved det ikke. Nå, velkommen til, og tusind tak, fordi du kigger på blablabla.